Der er en fed serie i Ramajang. Den hedder Team. Det siger lidt sig selv, hvad den handler om. Der er masser af skumle skygger. Nogle, der vågner med et sæt. Andre, der bliver slæbt afsted. Og så alt det der skrigeri. Og så er der selvfølgelig også chokket. Ja, ja, den er god nok. Vi tager den lige igen. Nøj, var han grim. Nå, men Gysertimen. Meget gys, men faktisk kun 43 minutter hver onsdag kl. 20 her i Ramajang.